Goddag og velkommen. I dag skal vi lave citronbatteri, og til det skal vi bruge... Ja, vi skal bruge 2 citroner og 3 ledninger og 4 krokodillenæb og et multimeter og 2 stykker jern her og 2 stykker kobber her. Og nu vil vi prøve at forbinde dem her. Så tager vi en jern her. Jeg tror, jeg skulle vente den anden vej her. Ja, kobber, undskyld. Kobber og en kobber her. Og så putter vi også jern i her. Et stykke jern? Ja, et stykke jern. Et stykke jern her. Yes. Okay, så er dumt. Her. Ja. Og så putter vi kobberen. Den skal altid være i træerne her. Jeg tror, jeg tager den her vej. Og så den her jern, der skal altid være i 0 her. Kobberen i 3 og jernen i 0. Ja, og så tilslutter vi den. Det kan du også bare gøre så. Ja, ja i den her. Jern der. Lige lidt. Du er nødt til at vente om her. Teknisk fejl. Ja, det var ikke så meget teknisk, men så fysisk fejl. Så sådan her. Her med den her. Ej, så tog jeg nu. Og her koger i her. Og så kan vi så se herover, hvis kameramanden lige kommer herover, at den gør strøm. Og så her er det. Så I kan se, nu fjerner jeg kogeren her. Okay, så er der ikke så meget her, men det er faktisk ikke citronen, der skaber strøm. Det er, når der er 2 forskellige metaller, det er det, der skaber strøm. Man kan se, vi tager jernen ned. Det er lige meget, hvad man tager ud. Ja, og det var så vores citronbatteri.